indsendt 5 arbejder, og i kategorien er der shortlistet 2 arbejder. Lad os se, hvor langt. Nu begynder jeg at tage billederne ned. Er det fordi, det er jer, der nominerer, eller hvad? Hello Monday for Flügger med Flügger e-butik. Ja. BBDO for Royal Copenhagen med Royal Copenhagen Online Shop. Bronze, der er kun én award. Det er ikke mig, der laver reglerne, men sådan er det. Der er én award i bronze, og den går til Hello Monday fra Flügger e-butik. Nu kan jeg så ikke huske, om det er... Ja. Men igen, så kan du forberede os deropfra, men du har taget den der, ja. Kampagnen er ved at komme stilling. Er der nogen, der har et spørgsmål? Det skal jeg også glemt, at der er nogen, der er et eller andet i tvivl om reglerne, eller hvorfor nogen har vundet, eller sådan noget. Det må man jo gerne. Altså, du skal tage bagefter, men altså, det er ikke sådan et... Hej. Tillykke. Måske skal vi blive med, for man kan ikke vide, hvad der sker. Det er langt. Du har heldigvis set dig sådan en officersæt, så det er fornuftigt. Tillykke med det, ikke? Men vi ses jo nok.